stadig. 5, 4, 3, Ah. 2. Samma aim shot. Man kan ju Perfect springa och sense. aima. Ja, men vet du det blir på typ CS eller? Inte så bra. Ja, men det här är vad vi verkligen. Beware. Ja. Mhm. Ja. 5, Wow. Ofta är en multishot i den Hunter den här killen där. Eller? Vi kan bare køre Arvmaster på Ironstar der. Der er ingen grund til det. Jeg prøver bare en shoot. Okay. Beware. That's great. Fordi den der Sharp. nede der. Skal drop. Yes, people are bad. 4, What do I know? 2, 1. Se på skærmen. Beware. Det er great. Nice. Jeg tror, vi lige skal have de sidste der. My god. Oh my god. Der er stadig en inde i. Det skal dø hurtigt det der. 100k. Men låt han vara, Karl. Sådan der. Låt han vara Og den en der bajs. Desecrate ned, lige så meget I kan nu her. Annars not simply bara en bajs, okej. Mega, jag har inte velat låta den här skiten. Så stå foran dig over. 3, 2, Og så 1, hop ind. go. Sådan der. Sådan der. Meget bedre. 3, 2, 4, 1, go. 3, 2, 1, go. Fan, det skulle ju vara en sån där, nu fick jag ju ingen. Jeg har en her, pas på. Der. Og det er en herovre i vores side. Herpes också. Gå ind i overskud den her gang. Destruction. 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 Godt nok. Nej. Jag gillar den blåa lite bättre. Beware. Desecrate. For drop, stop. Pyre. Don't kill me. 5, 4, 3, 2, 1. Overhovedet ikke, bro. Han Arvmaster på den her. En af Django. Okay, en hammer kan altså også holde det op. Jeg er sikker på nogen 40k. Jeg har ikke nogen grund til ikke at bruge cooldown, så der er en fight, der var 12 minutter den her, eller et eller andet. Nå, jeg står og sover. Et eller andet. Og ingen sjov. Man kan drop. Jeg må ikke køre en trank på den næste. 5, 4, 3, 2, Så vi kan heller ikke køre Arvmaster i stedet for Trank. Vi kan Arvmaster i stedet for Trank. Ja. Gemmer vi Arvmaster til. Men der trank. Beware. Ja, Trank, så. Vi kører hammer på den her også. Jeg tror ikke, vi får nogen før intermission gør det.
Var du hurtigt ude der, var du? Og vi får nok en til. Men den Desecrate, der kommer nu, den skal lige dø. Så vi kan den op, når vi kommer ned. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Kør den her, hvis der er Luke. Nej, det må. Lige når vi klarer den. Ja, kør den bare, når der er brug for den. Der står god hammer og kører også. Ja, Lang tid, eller? super. Det er den, ja, det skal den ikke. Du skal skyde, hvis der er. Ja. Vi løber op i toppen. Løb lige ud. Og så løs vi på grøn, når vi kommer ned. Er vi på Så raw? rykker vi over blå. Raw eller hvad? Der var den. Luke med disconnected. Kan I høre mig? Ja. Ja, Og prøv at det se, er om du mig. kommer ind lige så rundt du kan. Jamen, du kan rundt. Så bliver stående, drenge. Lige observer, hvor de lander henne af dem der. Hvor er den der? Så den der. Der er 2 herude til højre også. Destruction. Destruction. Ja. Destruction. Destruction. Jeg er på vej ind igen. Destruction. Jeg har hammer om 4, hvis det er... Fuck, hvis vi har ikke... Det er kun Django herinde, men jeg tror ikke, det er noget. Destruction. Bare gennem. Destruction. Nu lägger jag renovation på alla typ. Jeg var med healing, så er det noget... Jeg har fået healing card og guidance. Jag ser renovation everyone. Green mark. Kan I ikke skrive over på drømmen mere, så vi kan rykke den vej i stedet for? Fordi ellers blokerer I det, når vi skal til at rykke for det andet. Ja, var den første del, vi får, gør vi noget. Ja. Microcontrol. Volume corruption nemlig, så bare spred den. 5, 4, Køb din 3, trank her, Luke. 2, 1. Kan jeg godt? Kan I ikke farve mig så for Django og spille den? Just save the train. I skal sprede bedre ud. Kommer Discord lige lidt. Kom ind på blå. Beware. For flækker det sidste. Jeg har nogle ads, der Flækker skal det sidste. tæves. Bliv blå. Det er så great ned så også. Kommer mind control lige lidt. Bare dot. Sådan der, jeg skal nok tage det lidt. Stunner. Har vi noget trank, kan jeg se? Jeg kan trank. Master, du kan... Jeg har Mastery. Spred. Jeg kan trank. I står stærkt. 4, I skal sprede. 3, Ja, ja, må lige komme. 2, 1. Kör jag trank? Ja, just trank. Og så slap lidt af på bossen, den er på 12. Beware. Der er Stones, der står på det. Den går i face lige lidt, skynder jeg for altid ned. Og så stiller jeg på blå. På de der ads inden ved posten. Ja, stiller jeg på blå, og så får lidt Desecrate ned, og så bare Bloodlust, når den kommer op igen her. Nej, men vi tager de tænker første vi gang godt, ad til men- Var det ikke det første mind control? Bare kast den før adsen de kommer. Okay, Lige men før, første så mind vi kører control, den. var det ikke det vi gjorde? præcis. Jo, efter den første der. Så Beware. rykker vest til venstre. Sådan der. Jeg er klar. Kommer mind control lige lidt. Nej. Ja. På free. Husk, de skal single interrupters. Kom nu, interrupt, godt, interrupt, godt! En eller anden tager freak. Tag Sådan freak. der. Med lige. Så spred. Ja, det har Spred ud, stille og roligt her. Spred ud. Så rykker vi bare venstre om, og I rykker også bossen med dem, når det er good guys. 2, 1. Jeg er killing the ass first time. Bare kast nogle cooldowns på den her armor master. Vi har en trank, har vi også. Jeg har lige kørt Armaster. Så fights ned, og så bare nuke boss. Så hvis der kommer en til, så kite Og det er så great nu. Ryk jer over mod venstre her. Og så fights ned. Kommer mind control, der er klar på. Microcontrol til venstre for jer. Interrupt. Interrupt dice code. Jeg har freaks. Super. Og det er bare fuld boss. Hvem tager ads? Nu her. Er Det gør tanken? tanken. Ja, hvem af tanksene har adsene? Expo, Det gør du har den, der adsene ikke er nu. stærk. Beware. Bare spred ud. Over mod grøn, over mod grøn. Over mod grøn, den skal dø her nu, inden vi får den næste, dreng. Altså. Jamen, det skal den nok. Jeg spreder bare ud og kaster nogle cooldowns. 5, 4, 3, 2, 1. Og jeg Det er tager der. Spred ud og kaste nogle defensive. tanks ud og pick Jeg har ads op. også din Jeg kan tage. ice cone. Man kan Jeg tro, du tror, skal break nå, for lad- at droppe the mind control, så ellers går det galt. Og
res ting, hvis jeg kan. Eller andet rot lander. Nice. Nice. Jag fick staven! Som fik lander stav. My god, I Oh, got staff. Trinket! Nice. Give me trinket. Nice X, what the fuck? You fucking knob freak. You don't need more weapons, what the fuck? Man. Nice. Jag fick levlingsstaven!